For unge og forældre. Ikke kun os lidt halvgamle, men også... Om lidt så kommer vi i hvert fald 3 ældre op. Ej, 2 ældre og mig. Ikke? Kommer herop. Skal vi sige det? I skal være velkommen. Det er godt. Nu skal jeg nemlig ned og snakke med politiassistent Per Andreasen fra Aalborg. Han har gennem i flere omgange været udsendt i Kosovo. Også inden den 17. februar, hvor Kosovo udråbte sig som selvstændig nation, og derved skilte sig fra storebroren Serbien. Godmorgen og velkommen, Per. Tak for det. Og grunden til, at jeg inviterede dig ind, det er, at du har jo skrevet, som udkom i går, broen i Mitrovica, som er den bro, du som politiassistent faktisk var sat til at bevogte. Ja. Hvor du havde den muslimske kosovo-albaner på den ene side, og de kristne serber på den anden side. Ja, lige nøjagtigt. Det var ikke meningen, det skulle blive til en bog. Nej, det var det ikke. Hvad var det? Altså, bogen er baseret på 37 breve, som jeg har skrevet hjem til venner og bekendte. Ja. Min familie, far, mor og mine børn og mennesker i skakverdenen. Og så er der flinke mennesker, der har sagt, lav der en bog ud af det. Og jeg har sagt, jamen, jeg er jo ikke forfatter. Ja. Eller noget i den retning. Men så sendte jeg alligevel det hele til... Jeg skal lige sige, når du siger skakverden, så er der jo en lille stor... Vi er lige nødt til at sige det, fordi man forstår godt, din far og mor og dine venner. Ja. Men skakverden har jo også en stor plads i dit hjerte. Du er som landstræner for dem. Ja, jeg er landstræner i skak, og på den måde har jeg et stort net der. Selve broen i Mitrovica er der sikkert nogen, der siger, hvad er det, der er specielt ved netop den bro? Men det kan være, at du lige skal forklare det. Jamen, fordi det er jo en bro, vi hørte om under borgerkrigen. Ja, specielt 2004, hvor der var en hel masse oprør dernede. Og den dag i dag er der demonstrationer på broen hver dag. Ja. Men altså, Mitrovica er jo en by på 100.000 mennesker, hvor floden Ibar løber lidt midt igennem byen og deler den i to, hvor serberne bor på nordsiden og albanerne på sydsiden. Og de kan jo ikke blive enige om noget som helst. Nej. De er jo meget forskellige, både i sprog og kultur og religion, som sagt. Så det er også derfor, man kan få som specifik opgave, formoder jeg, som politiassistent, at passe på den? Ja, fordi at det er jo... De skal jo helst ikke krydse den for meget. Når du tager fra de fredelige gader op i Aalborg, som de fleste af os jo kender, og så pludselig skifter livet ud med livet som politiassistent dernede i Kosovo. Hvad er så baggrunden for, at du gør det? Jamen altså, jeg synes jo, det er spændende at komme ud og møde en masse forskellige mennesker. Ikke kun albanere og serber, men jeg har jo arbejdet sammen med mennesker fra 30 forskellige nationer, altså internationale politifolk fra Bangladesh og Kenya og Ghana og så videre. Og der er billeder af masser næsten der er bogen. Der er masser af billeder. Ja, men det er fordi halvdelen af bogen, det handler jo ikke bare om Kosovo, men handler også om de lande, når de fortæller mig, hvordan de forskelligheder, der er mellem os, som slår mig gang på gang. Og det synes jeg er fantastisk spændende. Men når du så kommer derned, fordi det er jo ikke nogen hemmelighed, det har ikke været ufarligt at være dernede. Altså, du var ved at falde ned med en helikopter. Jeg læste også, at jeg faldt ned med en helikopter. Men du overlevede dog. Men jeg overlevede, ja. Der var også en knægt, der smed en håndgranat ind på din stamrestaurant. Du var der ganske ikke selv. Nej, jeg var der ikke selv på det tidspunkt. Det var for enden af broen, faktisk. Det var for enden af broen, på den serbiske side. Men hvad er det så, der får en til at gøre det igen og igen? Ja, men... Er det spændingen i altså, jeg synes, det er fantastisk spændende. Som sagt er det at møde alle de der mennesker. Og hvis man også selv tror på, at man gør en lille forskel ved at hjælpe lokalbefolkningen dernede. Man skal jo ikke tro, at man kan rejse ud og så redde hele verden, men derfor kan man jo godt, hvis man kan flytte bare en lille smule. Men hvordan bliver du så modtaget af de to sider som dansk politi? Altså, man bliver ualmindeligt godt modtaget. Gør man det? Ja. På begge sider? Ja, på begge sider. De ved godt, at de har brug for den buffer? Ja. Og Danmark har et ualmindeligt godt ry, og dansk politi har et ualmindeligt godt ry, det må jeg godt sige. Ja. Og det har de faktisk, så der er overhovedet ingen problemer, hverken med albanere eller serbere. Og så kan vi snakke nok så meget Mohammed-kriser herhjemme, og alt sådan noget. Det er ikke noget, du hører noget til dernede? Altså man kan sige, at albanerne er muslimer, men ikke i den forstand, som vi kender dem. Det er jo ikke Saudi-Arabien eller noget andet i den retning der. De drikker både øl og vin og går sjældent i moské og i den stil der. De er sådan meget vestligt orienteret, kan man sige. Det vi kalder en slags euro-islam, som der er så meget debat om i øjeblikket. Ja, lige nøjagtigt. Men der er jo også ting, det vil man også kunne læse i bogen, der er også ting, som du siger, det kunne jeg ikke tænke mig. Ja. Fordi du nævner for eksempel specifikt, at du kunne ikke tænke dig at tage til Irak. Jeg har været i Irak. Ja, du har været, men du kunne ikke tænke dig at tage med igen. Nej, det kunne jeg ikke. Og hvorfor ikke? Jamen, det er fordi, at for det første er det ualmindeligt farligt. Altså, jeg arbejder nede sammen med de danske soldater, ikke sandt, ude i lejren. Og der var jo vejsidebomber, og vi blev bombet om natten med granater og alverdens ting. Det er ualmindeligt farligt. Og Irak er så langt bagefter, at jeg følte ikke, at vi kunne flytte noget dernede overhovedet. Og hvis man ikke tror på missionen,
Jeg tror ikke på vores mission i Irak. Så skal man ikke tage derned, fordi så går man lidt i stykker. Du troede på den i Kosovo, og du har været så godt inde i det, så du nærmest på datoen forudsagde, at Kosovo ville løsrives. Men det løsrev sig så her 17. februar. Ja. Hvad tror du, der kommer til at ske dernede nu? Jamen altså, nu har de jo fået deres selvstændige stat, albanerne, også fordi, at de langt de fleste, 90% af dem, der bor i Kosovo, er albanere nu. Men jeg tror faktisk, at Kosovo bliver, selvom alle siger det modsatte, så tror jeg, at Kosovo bliver delt i to. Jeg tror, at den 10. del, der ligger nord for Ibar, at den kommer til at tilhøre Serbien. Altså, så du tror, der kommer en deling med? Jeg tror, der kommer en lille deling der, fordi at de kan jo ikke forstå hinanden. De taler jo ikke samme sprog overhovedet. Og hvordan skal de serbiske politifolk i nord, hvordan skal de kunne lystre Kosovo-albanerne fra syd? Og det vil de jo heller ikke. Det vil de heller ikke. Vi har lige set billeder af 100 mand eller sådan noget, som var inde og aflevere deres våben. Ja, de vil lige nøjagtigt. Ja, de vil ikke. Lige nøjagtigt. Bogen udkom i går, kan altså få sin handel. Det var rigtig hyggeligt at snakke med dig. Og du er meget velkommen til at komme op. Vi to er sådan samme statur. Ja. Vi kan godt tåle lidt hjertesund mad. Voksne mennesker, tror jeg. Ja. Og hjertesund mad, det er lige præcis kodeord for i dag, og næste uge, så handler det simpelthen om, at vi skal spise sundere, blandt andet ude i landets kantiner. Hvad er det, vi skal have? Jamen, vi skal have en grønærtesuppe med en peberrødscreme. Og så nogle troldegrene her, og så lige pynte med lidt mynte her. De er super flotte. Prøv lige at se de her troldegrene. Ja, og de er lune nu. Ja, og det er en hemmelighed, hvordan de er lavet. Nå, det er en hemmelighed, så det kan man ikke gå ind på hjemmesiden. Nej, hold op. Vi plejer altså ikke at have nogen hemmelighed for seerne her. Nu vil lige prøve at det ser meget, meget lækkert ud. Og du lover mig, at det ikke er besværligt at lave. Det er ikke besværligt at lave. Det er en super lækker. Ej, hvor smager det godt. Og hovedretten? Og hovedretten, det er en mørkergryde, sådan en italiensk mørkergryde her. Og lidt pasta. Jeg kan også lave den med ris til, hvis det skulle være. Nu kan jeg lige smage det her, fordi det er jo der, vi skal nå at smage hvor jeg savner en halv liter fløde. Ja. Hvad? Og der er også flødealternativ i stedet for. Og til Ole, der skal du vel lidt flere grøntsager. Ja, tak. Det er du godt af. Han har godt af det. Også til pæresrør. Ja, jeg har altså også godt af det. Du har også godt af det. Det har vi alle sammen. Og med lidt sort sesam. Hvis du gør det, så vil jeg sige, at jeg var imponeret over de svenske. Tak. Så prøv lige at se et svensk spørgsmål her. Ja. Ikke? Jeg har bare en. Hvad står der? Jeg har bare en fråga. Jeg har bare et spørgsmål, og så kommer billedet. Ja. Ja. Hvornår er det fredag? Spørger han så. Det er i morgen. Det er en tiramisu, som er lavet på en vaniljepudding i stedet for. Og så gjort lidt creme med noget flødealternativ. Ej, I kan godt være misundelige. Ja. Men fredag i morgen. Kaffe og likør i, så det smager rigtig godt. Det smager fantastisk. Og sådan en sort.